Koraldyr tilhører arten nældedyr. Det gør den, fordi den har noget, der hedder nældeceller, som sidder på fangearmene. Det bruger den til at lamme sine byttedyr. Lammelsen kan være så kraftig, at et menneske kan blive brændt. Koraldyr lever af små alger. Koraldyrene og algerne lever i en form for symbiose. Algerne får beskyttelse ved at bo inde i koraldyret, og om dagen opsamler algerne energi via fotosyntesen og skaffer dermed sukker til koraldyret. Koraldyr fanger selv kun føde om natten, og de vil derfor ikke kunne opretholde liv uden algerne. Dens kønnede formering starter med, at dens æg og sæd flyder ud i vandet. Ægget udvikler sig til en larve og sætter sig derefter fast på bunden. Efter noget tid udvikler den sig til koraldyr og begynder at formere sig ukønnet via knopskydning, det vil sige, at dyret deler sig i to og bliver til flere kloner. Alle de små kloner udvikler ligesom en netforbindelse, hvor de transporterer mad rundt til hinanden. Yes. Og skal vi Nej, Claus for.